Spejderhjælpen er mere end flaskesamling, hundeluftning og gadefejning. Der er rigtig mange måder at tjene penge på, og gode idéer er guld værd. Så gå sammen med din gruppe og giv den gas. Pengene kan du skibe afsted til Burma. Så bliver du en sindssyg sej spejder og et herregodt menneske.